Hej Jørgen. Hej Jørgen. Nå, I mennesker, som I ved, er det jo kontaktgruppedag, og I skal overlade det hos vores respektive kontaktlærer. Men da mit hus er under opbygning, kan I ikke sove der. Så vi bliver nødt til at sove her på skolen. Ikke igen? Det gjorde vi også sidste gang. Ja, vi skal så snakke om jer og jeres områder. I har ikke gjort særlig godt rent. Erling, du er en undtagelse. Selvfølgelig. Men resten af jer, I har fandme gjort det dårligt. Mira, hvad laver du? Du har ikke engang været dernede. Jo, jeg har. Jeg så hende selv. Ja, det synes jeg også. Ja. Ja, vi skal også snakke om jeres opførsel i køkkenet og hvordan I rydder op her. Fordi det her køkkendagen Sigrid brokker sig en hel del over. Fandme også de køkkendamer, der brokker sig hele tiden. Tag dig noget ansvar engang, når du bliver voksen. Hold da kæft. Hvad er det for en opførsel? Det er da hans egen skyld. Nå, men jeg skal op. Jeg skal op og pusse min kniv, så... Og husk nu at rydde op efter jer. Ja, det er nok. Lad os hygge os. Hey, ja. Jeg rykker. Ja. Okay, Bruno også. Ja, okay. Hvorfor slog Fort Pinto aldrig rigtig an i Brasilien? Jeg ved et eller andet mærkeligt. Lille, noget med lille. Ja, kom nu. Det er et slang. Det er noget med lille. Det gælder de aldrig. Fordi Pinto er et slang for meget lille penis. Ja. Er der nogen, der skal have vasket tøj? Nej, jeg gjorde det i går. Jeg fik min mor til. Jeg var så bange for den vaskekælder. Er der ikke nogen, der vil gå med? Ja, det gør jeg selv. Ej, du skal ikke gå derned, hvis du ikke tør. Vil du ikke gå med? Ej, hvad er det for et tøsebarn? Så går jeg lige. Ej, men jeg skal altså også lige på toilettet. Okay. Held og lykke. Hallo, Center for Kræftpatienter, Boykos af kommuner. Okay. I ved, hvad Laura er blevet af? Ja, det er sgu lang tid. Hvorfor er nogen blevet af? Ej, jeg går mega skud. Det gør jeg lige noget. Ej, tak. Så, nu skal jeg lige have noget mad. Noget salat? Nej, det havde hun, ved jeg.
Erling? Erling? Hvad har du gjort? Jeg har ikke gjort noget! Erling! Erling! Hvad er der sket? Hvad er der sket? Erling! Det er fandme din skyld! Jeg har ikke gjort noget!